Velkommen til Super Ego, vores allerførste afsnit af vores helt nye podcast, som handler om Super Ego, sjovt nok, handler om stedet, hvor kreativitet møder forretning, og hvor passionen for gode idéer og design er omdrejningspunktet. I den her podcast, der dykker vi ned i, hvordan vi som hybridbureau snart i 20 år har knoklet og leget med at bygge stærke relationer og skabe opsigtsvækkende kampagner og lave grafisk design, der rykker både os selv og vores kunder. Så om du er en kreativ sjæl eller en medarbejder i marketing, eller bare nysgerrig på, hvordan det hele hænger sammen, så er du landet det rette sted. Tag med os på en rejse gennem idéer, kultur og anekdoter om den energi, der ligger i at kombinere det bedste af begge verdener, altså kreativitet og hardcore forretning. For Super Ego er nemlig en bizarre hybrid af design, kreativitet og det, som jeg lige sagde, hardcore forretning. Bag mikrofonerne der sidder stifter, ejer, direktør og partner af Super Ego, Anders Juhl. Ja, velkommen tak. til. Mange tak. Og så mig selv, som hedder Peter Holst. Jeg er tidligere ansat og har været hos Super Ego i et lille årti, og vil egentlig kalde mig selv for ven af huset. Jeg er en gang Super Ego, altid Super Ego. Så jeg er lige så meget med for også at dele alle de gode anekdoter sammen med Anders, som der har været igennem tiden. Jeg tror egentlig bare, vi skal springe ud i det og gå i gang med vores allerførste episode, og så prøve at se, om vi kan få sat en struktur på det her, og holde os inden for en eller anden form for tidsramme, der også bliver interessant for folk at høre på. Vi har en overskrift på den første episode, og det er sådan set det. Og så derudfra, så taler vi bare, og så tager vi den, som det kommer. Og overskriften på første episode, den er, man kan faktisk godt være god til alting. Ja. Så vil jeg egentlig lægge ordet over til dig, Anders. Og hvad betyder det? Hvorfor vil vi gerne fortælle omkring det? Jamen det ved jeg ikke, om vi har sådan lidt af en stort behov for at fortælle om, men det egentlig nok handler lidt om, det er, at man jo godt kan få skudt i skoene, når nu man har mange forskellige kompetencer samlet under et tag, og nogle gange igennem årene måske har haft svært ved at definere sig selv omkring, altså er vi design, er vi digital, er vi idé, er vi brandbureau, er vi reklamebureau, er vi digital, hvad er vi? Altså, og et eller andet sted, så har kært barn bare virkelig mange navne, og vi er nok født ud af at være reklamebureau. Man kan sige sådan en klassisk reklamebureau, og det er også omdrejningspunktet, det er sådan kernen i det hele, men som årene er gået, har marketing og branding, sådan verden i udviklet sig helt vanvittigt, voldsomt og vildt, i særdeleshed sådan efter at de sociale medier eksempelvis har gjort deres indtog og så videre, så videre. Så det der, den der evige søgen efter hvad for en slags bureau er man, det har jeg i hvert fald set mange bureauer rode rundt i, og på et eller andet tidspunkt tænkte jeg er sgu ligeglad hvad vi er, vi er et bureau. Og vi har i hvert fald mange kompetencer samlet under et tag. Og så er der nogen, der siger, men hvis man nu er rendyrket designbureau, eller rendyrket performance marketingbureau, eller rendyrket PR-bureau, eller hvad pokker man nu er, så er det det, man er rigtig, rigtig god til. Og jeg vil jo rent faktisk våge den påstand at sige, at vi er rent faktisk rigtig gode til det hele. Og det er jo ikke mig, der er det, fordi nej, en person kan ikke være god til alt, men sammen kan vi rent faktisk godt være gode til alt. Det er kun et spørgsmål om, vi er mennesker nok, og vi er dygtige mennesker nok. Så nogen kunne finde på at sige en gang imellem, har jeg hørt igennem årene, jamen er I så mest det eller det eller det? Jeg ved, at vi er faktisk det hele, og det er faktisk vores kæmpe store styrke. Det er at kunne tilbyde vores kunder, at de kan samle deres marketing et sted, fordi det kan de. Fordi vi har kompetencerne i huset. Så ja, man kan godt være god til det hele. Så du vil altså sige, der sidder en blanding af vidt forskellige kompetencer i huset, og folk med forskellige baggrunde. Altså det, hvor vidt spænder det, hvis man skal være lidt mere konkret? Jamen altså det... Uden at lave hele listen måske, men hvad er det for nogle... Jamen det er jo relevant, fordi der er jo nogle gange nogen, der spørger, det er måske ikke sådan lige ud af branchen, men altså udefra, som kan finde på at spørge, hvad skal man så være, hvis man skal arbejde på sådan et reklamebureau? Altså hvad for en baggrund skal man have? Og der kan man sige, at det ved jeg saftsusme ikke, fordi hvis jeg kigger på, hvad for nogle baggrunde folk har i den her butik, jamen, så kommer de jo simpelthen med alt muligt forskelligt, hvilket er fedt. Og det er jo der det her hybride, det ligger, det der også det her næsten bizarre, altså det lidt mærkværdige ligger. Altså at er du webudvikler, eller er du tekstforfatter, er du projektleder, er du strateg, er du videograf, er du motion graphic designer, er du art director, altså, eller hvad er du?
Er du specialist i online marketing? Altså, det er helt vildt forskellige baggrunde kommer fra. Så vi er jo ekstremt hybride på vores alder, vores køn, vores præferencer, vores interesser, vores baggrunde, vores uddannelser. Og videre ud kan man tage det der hybrid i geografien, ikke? Hvor vi jo har placeret os her i Horsens, men også i Holstebro, og nu også har fået en afdeling til i Kolding. Så på alle måder er vi bare sådan super hybrid. Så hvad skal man være? Jeg tænker, der er plads på den ene eller den anden måde, hvis man så er dygtig til det, man skal lave. Så hvis nu man skulle kigge på sådan noget som de løsninger, der bliver lavet, er det også... det er simpelthen en sammensætning, og det er det jo, og nu spørger jeg, som om jeg ikke ved det, for jeg ved det sådan set godt, men hvis vi skulle prøve at sætte lidt mere fokus på den måde, vi SuperEgo løser opgaverne, så er det også der, hvor hybriden kommer ind, fordi der er både noget, der hedder kreativitet, men kreativiteten kan jo ikke gøre det alene, og heller ikke, kreativitet behøver ikke kun at være set på dem, der udøver noget, men der sidder også nogen på den anden side af bordet, eller hvad skal man sige, i sådan et team. Hvordan er vores sådan teams sat sammen, hvis nu vi skulle løse en typisk opgave? Jamen igen, så ligger hele styrken jo rent faktisk i at kunne sammensætte et hold ud af sådan forskellige individer, forskellige kompetencer, forskellige baggrunde, for så kan vi få de nødvendige perspektiver på en eller anden case. Altså det kunne være en udfordring, en virksomhed havde, eksempelvis, eller et eller andet mål, vi skal nå. Og igen, der er det den der hybride tankegang, som er forsen. Altså det er, at vi kan sætte os ned, og nogle af du ved, hvis vi sådan skulle gå lidt diskprofil-agtigt til den, så er der nogen, der er gule, og nogen, der er grønne, og nogen, der er røde, og nogen, der er blå. Ikke? Og det er bare ikke nødvendigvis den bedste ting, hvis der sidder et bord alene med gule profiler. Lige så vel, som det heller ikke er den bedste ting, hvis der sidder et bord med ene blå profiler. Eller grønne, eller røde for den sags skyld. Det, der er super fedt, det er jo balance. Altså balance er et fantastisk ord. For hvis vi kan skabe balance og harmoni, så får vi perspektiverne på. Så det vil sige, at hvis vi kan sætte et bord af forskellige kompetencer, af forskellige personligheder, af forskellige farver, hvis vi skal lige bruge den, ikke? Jamen, så er det lige præcis, at vi opnår, i hvert fald det er sådan i vores optik ypperste, på en eller anden måde. Ikke? Fordi så har vi været hele vejen rundt, forhåbentlig. Ikke? Så har vi i hvert fald givet os selv de allerbedste forudsætninger for at afsøge enhver krog på det. Så det vi gør, det er, at vi sætter os ned, og så taler vi rigtig meget om, hvad er kernen i det hele. Og den kerne, vi altid arbejder ud fra, det er at få styr på konceptet, ideen, designet, copy-delen, altså teksten, kommunikationen. Når vi har styr på den kerne, så kan vi begynde at rulle ud på alle mulige forskellige touchpoints, fordi langt hen ad vejen, så er resten touchpoints. Altså er det en hjemmeside? Er det en brevlinje for lige at gå lidt old school til værks, ikke? Eller er det noget content til de sociale medier? Eller er det video? Eller hvad pokker er det? Altså, alle vores løsninger indeholder jo det hele af det, jeg lige nævnte her, og mere til. Ja. Men det er bare svært, hvis ikke du har kernen, hvis ikke du har fundamentet, hvis ikke du har styr på ideen, konceptet, udtrykket. Så er det ret svært at bare rulle direkte ud. Det har i hvert fald sjældent den samme effekt, som hvis du har styr på fundamentet. Så vi arbejder altid med at få styr på det fundament, og så ruller vi derfra. Og når du siger, det er jo sjovt, du lige siger altid også, hvis man sådan går lidt tilbage i tiden, nu har SuperEgo været her i reklamebranchen siden 2006, så vidt jeg husker, og det er jo tæt på 20 år, har det. Ja. Det er jo selvfølgelig på et tidspunkt udviklet sig fra at være en mand til at være mange, men har det altid været kan man egentlig godt kalde det hybrid, hele vejen igennem altid? Der er selvfølgelig kommet nogle ting til. Nej, det kan man ikke. Det kan man principielt ikke sige. Altså, så det hybride lå i 2006 i, at jeg selv lavede det hele, for der var kun mig. Så der skulle man være alt jo, ikke? Der skulle man knække ideen og knække konceptet. Man skulle lave designet, man skulle også selv skrive hele copy-delen af det. Man skulle også selv eksekvere skidtet, rentegne det, sørge for, at det rullede på de kanaler, flader og medier, der var dengang. Der var jo ikke rigtig de sociale medier, så der var også et noget mere begrænset felt at arbejde i. Så man kan sige, vi er jo født ud af. Vi er født ud af den der kerne, jeg omtalt før. Ikke? Altså, jeg har selv været i branchen siden 99, og har været i gammeldags, kan man næsten kalde det, mesterlærer på reklamebureau. Ikke? Så det har været klassisk runde. Jeg har deltaget i så sindssygt mange kundemøder og briefs og alt muligt. Jeg var med til det hele.
og det er jo hvad man sige, min daværende arbejdsplads, og der var jeg ligesom er født og opvokset GB Grafisk i Galten. Der er jeg sgu evigt taknemmelig for, at jeg har fået lov til at komme med i det hele. Så du ved, der at se det hele indenfra, og være med i kundemøderne og så videre, og så skulle i arbejdstøj bagefter, ikke? Altså skulle løse opgaven. Så hvordan skal det så være, Anders? Og så selvfølgelig med alle de gode folk omkring, som man nu havde. Jeg var jo ikke særlig gammel, så jeg var jo kæmpe young gun det sted, og havde blandt andet Annette på min side, som jo også er min lærermester, ikke? Og Allan, som også har bureauet stadigvæk i dag, og alle de andre gode folk. Altså det der med at selv skulle i arbejdstøjet, eller med i arbejdstøjet, ikke? Helt ned i maskinrummet og lave logo, design, kommunikation, og så rulle det ud på selvfølgelig nogle kanaler, som man i dag måske ikke ruller så meget på. Det er jo derfor lige nævnt brevlinje før, men sådan var det jo, ikke? Mm-hmm. Så det er det, jeg er født ud af. Idé, design, så jeg kan det grafiske håndværk, så at sige, ikke? Ja. Og sådan startede jeg også, ikke? For jeg skulle bare være mig selv. Det var faktisk bare tanken. At da jeg startede i 2006, så sagde farvel til alle mine kollegaer på GB Grafisk, og sagde, nu prøver jeg selv. Der var det bare meningen, at jeg skulle sådan en lille one-man army over i noget marketing, branding, design. Og så udviklede det sig lidt derfra. Ja, der ligger en mega spændende historie der, og den tror jeg godt, vi prøver at gemme noget af, fordi der er så meget spændende at kigge på der, men den gemmer vi lige til en anden episode, sådan mere historien omkring både dig og også Superego, men selvfølgelig interessant nok for folk lige at vide, hvor vi kommer fra. Men hvis vi nu prøver lige at zoome lidt mere ind på det her, den fortælling, vi selv lige også har lige nu med, at Superego er en bizarre hybrid af det, der hedder design og kreativitet, men også en blanding af hardcore forretning. Hvis man sådan starter med at kigge på, nu har vi snakket lidt omkring kernen og kreativiteten, men hvad så med den der hardcore forretningsdel der? Hvordan kan du prøve at sætte lidt flere ord på det, hvad det betyder? Ja, altså det er jo fordi, altså man kan sige i sidste ende, altså det vi skal løse for vores kunder, stort set altid, det er forretning på den ene eller den anden måde. Altså vi skal skabe forretning, punktum. Så bruger vi nogle greb, vi bruger nogle midler, nogle instrumenter, om du vil, og dem bruger vi til at komme i mål. Så man kan sige, hvis målet det er at skabe forretning, så bringer vi nogle midler i spil. Og hvad er det for nogle midler? Ja, det er eksempelvis kreativitet, design, strategi osv. Ikke? Så vi ved godt og er ekstremt bevidste om, at i sidste ende, så skal vi altid skabe forretning, i hvert fald 9,8 ud af 10 gange. Ikke? Og det ved vi godt. Så når vi også siger, stiller dig stærkere, som ligesom er vores ord i butikken, som jo både vender indad kollegialt og kunne stille hinanden stærkere, men jo også udad mod kunderne, så er det vi skal, når dagen er om, det er at stille vores kunder så stærkt som overhovedet muligt i det marked, de er i, overfor de målgrupper, de henvender sig til. Så det er at skabe et univers, som er tiltalende og tiltrækkende over for vores kunders målgrupper, således at de bliver attraktive. Det er det, vi skal. Hvorfor skal de være attraktive? Ja, det skal de, fordi de sikkert skal sælge en eller anden vare, en ydelse, har et eller andet værditilbud, der nogen skal synes, det er jer, jeg skal bruge til det. Det er det, vi skal. Så det er vi sindssygt bevidste om, og vi er også sindssygt bevidste om selv at drive en forretning. Så vi skal have det sjovt, det skal være fedt, vi skal være nogle fede mennesker, der arbejder med nogle fede kunder, og vi bruger sgu relativt mange timer om dagen på vores arbejde, så der skal også være en rigtig fin balance i det her med at have det sjovt og udvikle sig, men også at vide, at forretning er en ting, og vækst er en ting, fordi i bund og grund, så har jeg nok også altid været drevet af vækst, men i den gode og fine, balancerede forening med kreativitet og good times og playground og sådan noget. Ikke? Men væksten er der, og har altid været der. Selvfølgelig på egne vegne og Superegos vegne, men jo også selvfølgelig på kundernes vegne. Det ved vi godt, vi skal. Det er derfor, de hyrer os. Og ikke fordi de skal have en eller anden happy hour på det. Nu bliver det sjovt. Det må det gerne være, men vi skal lave forretning, når dagen er om, ikke? Ja, for det kan jo godt være andre, der sidder i samme branche, som også kan måske godt genkende til det der med, at de kreative, det er måske ikke altid dem, der er allerbedst til at drive forretning, og dem, der er gode til at drive forretning, er måske heller ikke dem, der er allerbedst til at være kreative, men er det også noget, vi støder på, eller hvad tænker du om det? Ja, men det kan man godt sige. En gang imellem gør man det nok, men igen, når det er sagt, så er det jo lige præcis der, at styrken ligger i at være mange, men også at være mange forskellige. Fordi så får vi perspektiverne på. Ja. Så er der nogen, der siger, hov, nu må vi nok hellere lige, eller vi skal også lige huske, hvad målet er. Hvis der var en eller anden kreativ, du kørte ned af en retning, bare lige for at gå lidt stereotyp og klichéagtigt til værks, men det kunne godt ske.
Jeg vil så egentlig sige, at vores kreative er faktisk, de forstår godt forretning, men det er jo nok måske noget at gøre med, at det er en del af Superegos DNA, så det er igen det her med at få formidlet balancen i det hele, at det er den, der er vigtig. Det er ikke vigtigt at være rendyrket business, sådan helt, du ved, uden noget andet, altså sådan rendyrket Excel. Det er heller ikke noget ved at bare være rendyrkende legekammerat, der bare er pisse ligeglad med timeregistrering og holde en styr på ting, og i øvrigt finde rundt i, hvad skal vi, når dagen er om? Hvad fanden er det, kunden har bedt os om i virkeligheden? Ikke? Altså det hjælper ikke noget, men det, der hjælper noget, det er at have den her hybride tilgang. Så det er derfor, vi kan sætte holdet. Ikke? Ja. Så vi sætter hold af forretningstænkere, strateger, projektledere, idéskabere, konceptudviklere, kigge over mod noget digital performance marketing eksempelvis, ikke? Få det hævet med ind, noget web og alt muligt, vi ligesom kan blande sammen i en stor, spændende og værdiskabende pærevælling. Jamen, hvordan får Superego sådan nogle mennesker til at arbejde sammen, sådan at, fordi der er jo noget, som du selv siger, det er jo en vidensdeling, og der er noget med at give noget videre til hinanden, sådan at de kreative, de også forstår forretning, for det gør de, og at dem, der har styr på projekterne, de egentlig også har noget kreativitet i deres tankegang. Ja. Hvordan får man dem til at spille sammen her ved Superego? Jamen altså, man kan sige, først og fremmest skal man ligesom forstå, hvad hinanden sidder med, ikke? Og nu har vi en ret flad struktur i butikken. Vi har sådan et ret kollegialt sammenhold, kan man sige. Er der så aldrig nogensinde clashes? Jo, det er der 100%, fordi der kunne være de klassiske clashes mellem en projektleder og en kreativ, eller en kreativ og en digital marketing specialist, eller hvad det nu må være. Det kan da godt være, men jeg tror sådan set også, at vi trods alt, vi har forståelsen, ikke også? Og vi arbejder jo hele tiden med det. Der er man ikke i mål, det tror jeg ved ikke, om man nogensinde kommer, men vi i tale sætter det. Og så tror jeg bare, der er en kæmpe stor ting i alting i virkeligheden, og det er dialog og kommunikation. Fordi rigtig, rigtig meget misforståelse bliver skabt imellem sådan, du ved, eller er noget miskommunikation, eller nogle antagelser, ikke? Så hvis vi tal med hinanden, prøv at spørge vedkommende, eller prøv at lytte til, hvad vedkommende egentlig sagde, tal sammen. Altså man løser alt med dialog jo, ikke? Altså du kommer til det ultimative konflikt, simpelthen, det må simpelthen være krig, forestiller mig. Jeg ved ikke lige, om der er større konflikter end det. Det tænker jeg ikke. Nu siger vi, at der er krig, ikke? Ja. Jeg ved, der er nogen, der ikke kan finde rundt i det. På et eller andet tidspunkt, så stopper der en krig. Nu har vi en kørende over i Ukraine blandt andet, ikke? På et eller andet tidspunkt, så er der nogen, der sidder for hver sin ende af et bord. Der kan godt være, der er langt imellem dem. Sådan mest bare for billedets skyld måske. Sådan, der er trods alt distance. Men alligevel, på et eller andet tidspunkt, der har man en dialog kørende, og så bliver man enige med hinanden om et eller andet. Går man så på kompromiser? Det gør man sikkert. Ikke? Og der kan være mange faktorer, der spiller ind, men man bliver enige med hinanden i sidste ende på et eller andet tidspunkt, stopper det. Og det gør det, når man taler sammen. Så hvis man kan løse de allerstørste konflikter i verden med dialog, så tænker jeg også, at man kan løse dem i en virksomhed i Danmark. Så det vil være min opfordring til alle. Tal sammen, sig det højt, spørg. Var det du mente, eller du ved, på en eller anden måde. Og så facilitere selvfølgelig nogle check-ins imellem de forskellige afdelinger, fordi ja, det er forskellige profiler. Men det er jo det, der er det er også det, der er det spændende. Det er mennesker. Ikke? Så det er det, der får dem til at spille sammen, interagere med hinanden, og arbejde sammen, arbejde efter samme mål, og have en forståelse for hinanden, og en respekt i øvrigt for hinandens arbejde. Så det kalder på dialog. Det er jo også sådan en ongoing ting hele tiden, fordi der kommer jo hele tiden nye mennesker ind i butikken også, præcis. Og folk skal lære hinanden at kende, og lære det hele at forstå det, hvordan man gør, så det stopper man jo aldrig med, som du selv siger. Overhovedet ikke. Det skal ligge i kulturen, ikke? Og kulturen er jo altid udfordrende, eller på et eller andet niveau, når der kommer nye ind, men så skal du have så stærk en kultur, så stærkt et fundament, et kulturelt fundament, at du kan videregive det. Det er sådan her, vi er, det er sådan her, vi tænker og gør, men man kan sige, den skal du alligevel også spotte i en jobsamtale, ikke? Så du skal jo helst matche nogle folk, der er med på sådan en kultur, ikke? Ja. Okay, altså vi kommer jo hurtigt langt omkring, og når ind omkring en masse spændende ting her. Jeg ved ikke, er der noget, for at vi skal prøve at se, om vi kan holde en eller anden form for tidshorisont i... Der er ingen idé om, hvad tiden siger. Nej, det ved jeg heller ikke, men jeg tror, det er sådan okay langt, og er der noget, du tænker, vi stadigvæk lige mangler at vende omkring det her med at kunne... være god til det hele, i sådan en størrelse, som Superego er?
Det tænker jeg ikke. Jeg tror måske, vi har været inde omkring det. Vi taler jo bare helt bevidst. Har jeg ikke rigtig forberedt mig til noget overhovedet egentlig. Men, det er formatet lige nu. Det er sådan, det er, og det er fint. Men altså, nej, det synes jeg ikke. Altså, vildt mange forskellige mennesker, vildt mange forskellige kompetencer, interesser og alt det der, jeg sagde i starten, som bare gør, at vi rent faktisk godt kan være gode til alt, eller i hvert fald det meste. Ikke? Ja. Det er kun et spørgsmål at være mange, og være dygtige nok, respektivt på posterne, så at sige. Ikke? Ja. Så kan man godt. Ja. Så i forhold til den gang, hvor du kun var dig selv, så er det nemmere nu, hvor man er mange, der kan overtage hver eneste post. Ja. Nej, jeg kunne aldrig drømme om at påstå, at jeg selv kunne være god til alt på nogen måde. Jeg har et minusbehov for at skulle være god til alt selv. Jeg synes, det er så meget sjovere, så meget mere spændende, så meget mere lærerigt at skabe ting igennem og sammen med andre. Ikke? For man lærer sgu bare noget. Altså, jeg har været sammen med mange forskellige mennesker. Jeg synes, det er fedt. Altså, jeg synes, det er pissefedt, at vi kører fra 22 år til måske sidst i 50'erne. Bare lige for at tage aldersspændet. Ikke? Ja. Altså, det er jo virkelig forskellige generationer. Og det er super fedt. Fordi når vi møder ind herude, så aner jeg ikke, hvor gamle folk de er. Virkelig. Men det er jo pisse interessant, når vi begynder at få de her perspektiver på, og de unge har en tilgang til noget, og de lidt ældre har en erfaring og en tilgang til noget, og så er der nogen sådan in between, og altså det er bare spændende. Man ved sgu aldrig, hvad det lander i, og hvad det ender med, når vi sætter os om et bord, og vi skal knække et eller andet koncept, altså du ved, føde en eller anden idé, eller noget. Og det synes jeg er sjovt, men jeg ved en ting, der er helt sikkert, det er, at vi altid kommer ud med noget. Det er en fornøjelse. Fedt, og med de ord, så tror jeg egentlig bare, at vi lukker ned for den her episode og siger tak fordi, at du vil lytte med derude, og håber, I vil lytte med på de kommende episoder og lære lidt mere omkring Superego. Så tak for det her afsnit, Anders, og vi ses i det næste. Det gør vi. Hej. Hej.